Jonas, du fører første sejlads med meget, meget langt. Hvad sker der egentlig der? Jamen, jeg laver en god start sammen med Ben, og vi krydser ligesom foran feltet på Barbro Halse, og så skræller vi ind, og jeg venter lidt på, at han slår, men det gør han ikke, så jeg vælger at slå, og så er der et par minutter afsted, og så da jeg slår tilbage, så er jeg langt foran. Kommer vi ud ved andet kryds, og jeg er ligesom kommet igennem over fra venstre siden, og så den prøver jeg ligesom at forsvare, men så vrider vinden 25 grader til højre, og det gør så, at den der føring på måske en 40 sekunder, den forsvinder lynhurtigt, og de er lige hælende på mig ned af anden linser. I frygt for ikke at ende i samme situation, så begynder jeg så at forsvare højre siden i forhold til feltet. Og så drejer vinden selvfølgelig 30 grader til venstre. Og så gik jeg fra 2 til 9-10 stykker, tror jeg. Jeg føler stadigvæk ikke, at jeg har formået at sejle en god salas. Der har været gode elementer. Jeg har lavet første salas, laver en god start og laver et godt første kryds, men anden og tredje kryds er forfærdelige. Anden salas laver jeg en dårlig start, men sejler et godt andet kryds og nogle gode linser og ender der. Altså det er ligesom resultatet af, at jeg ikke har fået det til at hænge ordentligt sammen. Jeg tror godt, jeg kan blive top 5, og det var faktisk min målsætning for stævnet. Det var at lave en top 5'er her. Jeg mangler lidt på farten, og jeg mangler lidt på fysikken, men teknikken er ved at være der.